Hej, godmorgen. Godmorgen. Du må gerne sætte dig ned. Oh, mange tak. Jeg hedder Monika, og jeg er virksomhedens HR-ansvarlige. Hvad hedder du? Jeg hedder Louisa. Og dit efternavn? Vidal. Det er super. Tak for det, Louisa. Kan du fortælle mig, hvorfor du søger denne stilling? Jeg har erfaring fra et lignende job i et supermarked. Jeg har arbejdet 8 måneder i Bilka, og før det gjorde jeg rent på en skole. Spændende. Louisa, har du taget dit CV med? Ja. Fornemt. Det ser meget fint ud. Tak. Hmm, Louisa, hvilke typer færdighed kan du byde ind med? Jeg er meget organiseret. Jeg kommer altid til tiden, og jeg er god til at samarbejde med andre. Så du kan godt lide at arbejde i teams? Ja, det er meget godt. Fordi her i denne virksomhed arbejder vi meget i teams. Hvornår kan du starte? Med det samme? Nå, men det lyder da meget godt. Har du nogle spørgsmål til os? Ja. Yeah. Hvor meget kan jeg få i løn, og hvilke dage skal jeg arbejde? Vi kan starte med en timeløn på 50 kroner. Og vi har brug for, at du kommer ind fra onsdag til søndag. Super. Vil det være okay med dig? Ja. Yeah. Du hører fra os, når vi har taget en beslutning om, hvem vi vælger at ansætte. Mange tak, fordi jeg måtte komme. Mange tak.